Spiller Caroline. Ja, det har hun altid været god til. Og partiet til Sheriff bringer sig foran 2-1. Kom nu. Ja, det er smart spillet. En længde. Godt spillet. En god kombination med skarphed. Maja Sheriff vinder første sæt. 6-2. Meget passende med et serve-s. Sådan. 3-0 til Caroline. Dømt ud. Dommeren skal lige ned og inspicere boldmærket. Men hun har været for sikker i sin sag, og den er ude. Ja, det er spørgsmål, hvad dommeren dømmer. Det var godt nok. Lad os se her engang. Svært at vurdere. Det ser næsten ud som om, at dommeren mener, bolden er udenfor. Ja, det var godt nok en mærkelig situation. Igen en lumsk kortbold fra Sheriff. Og så er hun tilbage i kampen, Caroline R5. Her var nede 0-30. Øj, var det godt. Hvilken afslutning. En meget inspirerende afslutning. Hvor er det formidabelt godt kommet tilbage. Sådan. Der har vi jo den baghånd igen. Den er lang i hvert fald. Den er et pænt stykke udenfor. Konsoliderer sin føring 5-1 til Caroline Wozniacki. Den er ude. Og så er sejren i hus. Caroline Wozniacki er videre til anden runde. Besejrer Maja Sheriff i 3 sæt. Vinder med mindste marken. Og hun var virkelig ilde ude i andet sæt. Bagud 5-4, 0-30, og så ved 30-15 den her forhånd, som Sheriff mistimer på det groveste, som kunne og burde have givet hende 2 matcher.